Jeg vil gerne tale lidt om, hvordan virker en UVC-lampe. Jeg har en liggende foran mig her, og i princippet så er det jo en lampe, som man kender hjemmefra. Den skal have noget strøm, og så kommer der noget lys ud. Når det så er sagt, så er UVC-lamper lidt specielle. Fordi vi har en lampe, der består af et rør, hvor der ligger noget gas i, og så har vi en elektrode i den ene ende, og en katode i den anden ende. De virker ved, at de tænder en glist mellem sig og varmer gassen op, og så kommer lyset derfra. Det betyder også, at hvis vi tager en UVC-lampe og sætter den direkte i stikkontakten, så vil den lyse rigtig fint op, men på grund af, at der ikke er noget, der styrer temperaturen i den, måden den varmer på, så vil den gå i stykker i løbet af 14 dage til 3 uger. Den vil stadigvæk lys, pænt blå, men der vil ikke komme noget vil se ud. Så det vi gør i sådan en lampe her, det jeg har pænt skjult herinde i, det er en ballast eller en strømforsyning. Vi kalder det ballast, fordi den styrer sådan set lampens funktion. Det vil sige, at når jeg sætter den her i stikkontakten, så sætter jeg strøm til min ballast, som så tænder pæren op efter det, vi har designet den til at skulle gøre. Og hvordan den tænder pæren op, det er af, hvilken type pære jeg har, og hvor pæren skal bruges. Den pære, jeg har lige her foran mig, det er det, man kalder en almindelig UVC-pære, en kviksølspære. Og det hedder en kviksølspære, fordi der ligger 2-5 mg kviksøl ind i den. Så når min ballast tænder den her lampe op, så varmer vi gassen op, så begynder kviksølen at fordampe, og når kviksølen er fordampet, så får jeg UVC. Når pæren så har været tændt i længere tid, så når den sin driftstemperatur, og der styrer ballasten, at pæren altid brænder på den samme måde. Så den måler sådan set på, hvordan har pæren det, opfører pæren sig ordentligt. Det giver mig også den fordel, at hvis pæren ikke opfører sig ordentligt, så kan jeg få et signal ud, som giver mig advarsel om, at min UVC-lampe virker ikke. Kviksøllamper er super gode til at arbejde i normal miljø, temperaturmæssigt, altså 20-30 grader. Kommer vi uden for det temperatur, så begynder vi at få problemer med, at kviksølen egentlig ikke fordamper ordentligt, som den skal ind i røret, og så får vi ikke det UVC, vi ønsker os. Derfor har vi muligheden også for, hvis vi skal bruge den her i lavere temperatur, måske helt ned til minus 10, eller i varmere temperatur i rum, produktionsrummet op til 80-90 grader, så vælger vi en anden type pære. Det hedder en amalgampære. pære. Når vi så skifter pæren, så er det også vigtigt, at vi skifter ballasten. Fordi pæren og ballasten skal altid passe 100% sammen. Gør det ikke det, så risikerer man, at en af ene går i stykker. Det er også derfor, at hver gang vi laver et nyt setup, så skifter vi alle delene i det. Når jeg så har en pære, som er temperaturfølsom, som de jo er lidt, så er jeg nødt til at beskytte dem. Derfor har jeg et glas, og det er simpelthen et glas, hvor min pære ligger inde i. Det gør, at jeg har en lille lufthinde rundt om pæren, som pæren varmer op, og derved har jeg et lokalt miljø, som gør, at min pære arbejder meget mere stabil og meget mere effektiv. Derfor er vores pære altid placeret inde i sådan et kvartsglas. Når man så kommer ind i visse produktioner, så kan det være et lille problem med at have for meget glas inde, fordi hvis glaset går i stykker, så finder man det i fødevare lige, og det er ikke godt. Så kan vi tage vores kvartsglas og beskytte det med en fin film. Det er sådan en helt beskyttende film, som ligger rundt om, som sikrer, at hvis det her glas bliver smadret, så kommer der ingen splinter ud i miljøet. Når man så bygger systemerne op, sådan af flere gange med flere forskellige komponenter, så er det rigtig, rigtig vigtigt, at hver gang man har lavet en ny opsætning, at man tjekker det, man har lavet. Vi tjekker to ting. Den første, vi tjekker, det er altid at lave vores lamper ozon. Vi er ikke interesseret i, at vores lamper laver ozon, da ozon er skadelig for mennesker og dyr, og vores lamper tit bliver brugt, hvor der er mennesker og dyr i rummet. Til det bruger vi en ozonmåler. Lampen bliver placeret i en kasse sammen med vores ozonmåler i et kvarter og der må ikke være nogen målinger. Det næste er så, giver vi så det UVC, vi forventer. UVC er ude for det synlige område, derfor er vi nødt til at måle det. Og til det formål har vi selvfølgelig noget måleudstyr, som vi hver gang kontrollerer vores lamper med, leverer de det, vi forventer, de skal. Og skal vi være rigtig nørde, så tester vi dem faktisk over deres livstid, fordi lamperne ændrer sig over deres livstid, og det er meget, meget vigtigt at kende sine lamper. Men igen, med en rigtig ballast, den rigtige lampe, så har vi faktisk en stabil OVC i hele ens livstid.